Hej YouTube. I dag, eller ja, der nok har I har lagt mærke til, at der er lyd på. Og jeg spiller sammen med min lillebror. Det er nemlig hans kanal. Så ja, godt, jeg har ikke på noget på mig. Hvor og I kan ikke høre ham, fordi hans mikrofon den virker ikke. Så der er tirsdags. Min lillebror lægger lige lidt. Og jeg lægger. Det er fordi den lige skal være klar. What the fuck? Nå. Go, go, go. Jeg har ikke noget på mig. Kun 62 træ, 32 kød og 32 fakler. Woohoo! Hvorfor? Er jeg følger den efter mig? Heldigt. Kan man sætte home? Prøv lige så man kan sætte home. Yup. Man kan vist så godt lave en faction. Bare lave en faction. Wow, lag. Ej, det er bare løgn. Så skal vi godt til at svømme. Ja, jeg skal bare lige ud til noget. Fordi jeg er midt ude i noget vand. Det er lidt mærkeligt at tænke på, at det er plusgrader. Så til på jul. Vi får i hvert fald ikke hvid jul. Mig og min lillebror snakker lige for os selv lidt. Prøv lige. Du skal lige gøre det igen. Nå. Left join. Start. Vi skal den der vej. Eat. Bare lad være. Nå. Ikke nu. Og vi skal så bare rigtig langt væk. Hvor er hun? Så det kan jeg ikke lige nu. Ja. Hun var her lige. Mig og min lillebror, vi kan ikke dræbe hinanden. Jeg laver lige crafting table. Fordi vi er i faction, og vi er i PvP time. Så hvis vi ikke var i faction, så kører vi alligevel ikke nok hinanden. Jeg laver lige 2 både. Det lækker.
Okay, hvor lækker. Og der kommer til at være IP'en i beskrivelsen, så I bare kan joine. Jeg er bare lige logget ud, fordi jeg laggede. Jamen. Kan du ikke tage den? Fuck. Yep. Behøver ikke lade den på. Har du den nu? Jeg sidder i båden. Det kan du godt. Jeg har masser af træ på mig. Woohoo! Ja. Så kan jeg bare lige se, der er landet lige om lidt. Ikke den der lorte ø. Crafting table forud. Nej. Hvor lang tid har vi? F. Det er nu. Ja, jamen ikke nu. Vi filmer det hele. Eller du ser lige til, når der sådan er 5 sekunder tilbage, ikke? Ikke? Ja. Ni 49 eller sådan. Men var du klar over, hvor meget det kommer til at fylde? Så må du bare købe en harddisk. Wow, vi sejler godt nok lang tid. Land. Farvel, båd. Nej, jeg smadrede den. Lol. Ja. Men jeg skal først lige... Jeg skal lige skrive noget. Vi skal i hvert fald langt væk. Vi skal den her vej. Jeg tror, der er monster til. Godt. Synes jeg, fordi så kan vi jo lave potions. Au. Det er nok dumt at spise bøf, så... Et halvt. Okay. Vi skal faktisk så have sand, fordi vi bygger hus ovenpå jorden. Ikke nede i jorden, når vi filmer. Vel? Hvor lang tid? Ses YouTube og husk at abonnere.